Kan I se, den er restaureret på den ene side? Ja, det er også en måde at gøre på. Det skaber opmærksomhed. Ja, tak for den gode idé. Giv ham en hånd. Nej, nej, det er klart. Nej, nej. Pengene slap op. Det er en god råd. Hver en side af gangen. Ja, men tak.